I kvarteret omkring Mimersgade på Nørrebro i København har mange af gaderne navne efter de gamle nordiske guder. Mimer er nemlig en jætte i den gamle nordiske mytologi, den klogeste af alle væsener og Odins nærmeste rådgiver. I 2004 indgik Realdania og Københavns Kommune en partnerskabsaftale om at udvikle kvarteret. Partnerskabet satte fokus på tre projekter: Nørrebrohallen, Superkilen og et øget jernbaneareal. Nørrebrohallen skal nyudvikles og renoveres, så den i mange år frem kan fungere som idræts- og kulturhus. Projekt Superkilen skal omdanne det aflange grønne område, der strækker sig fra Nørrebrogade til Tagensvej, til et byrum i international kaliber. Området skal danne rammer om aktiviteter, der kan samle kvarterets beboere og byens borgere i øvrigt. Endelig er der det øgede jernbaneareal bag Mimersgade, som i løbet af de kommende år skal gennemgå en total forvandling og blive til en stor folkepark til gavn og glæde for alle på Nørrebro. Der bliver rolige områder, hvor man kan nyde blomster og frugttræer. Og der bliver aktivitetsområder med fodbold, petanque, hockey, bordtennis og meget andet. Parken får også et centralt torv, hvor man kan arrangere loppemarkeder, koncerter, sommerbio, cirkus og opvisninger. Og det er i høj grad beboerne på Nørrebro, der selv har bestemt, hvad parken skal byde på. Målet med projektet er at udvikle kvarteret til glæde for beboere og resten af byen.